gennemgang af ClearPass med en MPSK-løsning, som er custom-baseret og ikke baseret på Arubas egen model. For at imødekomme problemet med at kunne lave individuelle nøgler, altså individuelt indtastede nøgler, og også for at imødegå et andet problem omkring replikation af nøglen imellem andre klosternoder i andre klostere, som man heller ikke kan. Det her det er en løsning, der løser den problemstilling. Den er primært implementeret over i Guest. Der er selvfølgelig nogle ting over i Policy Manager, der også er relateret til, men vi ser på det. Vi går i Guest. I Guest har vi konfigureret nogle basale ting, såsom password-politik, og der gør vi brug af den allerede eksisterende model. Til at starte med vil jeg lige sige, at under administration, Aruba Integration og MPSK konfiguration, som er Arubas egen model, der kan vi se her, at der ikke er nogen MPSK implementering fra Arubas side i den her installation, og det kan vi se med deployment mode, hvis vi vælger remove MPSK related fields, så er der ikke nogen changes. Den, som sagt, det er den her med password-politikken, og vi skal op under konfiguration og under Guest Manager. Så under Guest Manager, der gør vi brug af den sektion med password options, password complexity og password length 10 her. Og så i denne sammenhæng altså uppercase, lowercase, digits og symboler. Det er sådan set det, at vi kan bruge af, der er standard i systemet. Derudover så har vi oprettet en stribe af nye variable til brug, og de er konfigureret individuelt til at levere den funktionalitet, der er relevant. Der er en, der hedder Wi-Fi Associated, Last Associated, og Wi-Fi MPSK Enabled, og en, der hedder Wi-Fi MPSK Key. Og derudover så er der nogle yderligere custom tilretninger, såsom Wi-Fi MPSK VLAN, og Wi-Fi MPSK VLAN Enabled og Wi-Fi MPSK List. MPSK VLAN og MPSK VLAN List, de to ting er egentlig det samme, men set på forskellige vis. Det kommer ind på senere. Så er de forms, der er i spil for det her, det er primært Mac Edit, Mac Create og Mac Multiform, Mac Multi-Resolve. Derudover så er der så også nogle list views, og de list views, der er i tilfælde, er primært kun Mac List og Mac Multi. Men hvis vi tager et device, trykker Create her, så ser vi under Create, der har vi et MAC-adressefelt, MPSK Enable og MPSK VLAN Enable, og så det her vi kalder systemejergruppen, som egentlig er det der er roles tidligere. Hvis vi taster en arbitrær MAC-adresse, og siger at vi vil have en MPSK-nøgle, så trykker vi her, så kommer der et nyt felt, MPSK-feltet, og her er der mulighed at generere en passkey ved at trykke på generere passkey. Hvis man så ikke ønsker den, der bliver genereret, så kan man vælge at taste sin egen. Så længe man overholder password ved kompleksitetspolitikken. Så jeg har tastet en meget, meget avanceret nøgle her, som man kan se. Så vil jeg også lige at taste eller knaste et VLAN ind. Trykker lige på VLAN. Og så det, man ikke kan se i den her optagelse, sjovt nok, det er, når jeg trykker på VLAN list, så kommer der en liste over de VLANs, der er i spil. Der er en masse prædefinerede VLANs, og derudover så kan jeg også vælge Custom VLAN. Og når jeg trykker på Custom VLAN, så kommer der et nyt felt her, der hedder Custom VLAN ID. Og i det felt, som er et fritekstfelt, kan vi taste et VLAN ID eller et navn. Og det er derfor, det er et fritekstfelt. Så vi taster VLAN 1500. Og så skal det have et navn. Før kan vi se, at de felter, vi har valgt, der skal være obligatoriske, det er alle de felter med stjerner på. Det er op til en selv, hvad man synes, der er relevant. Men det var lige, hvad vi kunne, eller jeg kunne finde ud af, jeg synes, der var relevant. Så vi kalder bare den her device VLAN 1500. Det er, hvad min fantasi strækker sig til. Så siger vi, at accounten selvfølgelig er aktiv nu, og den expire aldrig. Det var også et drop-down-felt, som man ikke kunne se i den her video. Den sidste systemejergruppen,
I den systemejergruppe er der også et drop-down, som vi heller ikke lige kan se her. Der har jeg 3 i den her sammenhæng oprettet. En, der hedder ADEM Cameras og Playstations og printers. Hvis vi vælger printer til den her for eksempel, så er det den systemejer for den her. Så siger vi, at vi er sponsor for den her og kreerer den. Så den kreeret, der kommer en reception. I den reception ser vi, at MPSK er enabled, og MPSK-keyen er det her. Jeg har ikke lige valgt, at VLAN-definitionen er med her. Det kunne man også have valgt at sætte ind. Det er den så ikke. Vi må lige copy-paste den her MAC-adresse, fordi der er så mange inde i listen i forvejen. Så vælger jeg Manage Devices, hvor vi har det overordnede overblik. Og der har vi selvfølgelig alt det, som vi kender, men der har vi de her 5 felter, som vi lige har stået og snakket om. Og den her systemejergruppe, og hvem der har registreret den, som er systemejeren i den pågældende gruppe. Derudover så er der det her felt med last associated. Når controlleren associerer en klient, sender den jo en forespørgsel til ClearPass om authentication, og det er det øjeblik, vi registrerer via NAS identifieren, hvad det er for en AP-gruppe, at den sidder i. Den information opdaterer vi over i device-databasen på guest for den pågældende enhed, sådan så systemejeren, der logger ind i fremtiden, han kan se, har det her device rent faktisk været på eller ikke på. Han kan ikke se, om den har været godkendt eller ikke godkendt. Han kan bare se, om den har været på. Den står her. Så er han fri for at have krav om, at han skulle logge ind i Policy Manageren for at se det i Access Trackeren for eksempel. Den funktion har han direkte her. Over i Policy Manageren har vi lige nogle detaljer for at kunne få det her til at fungere. Hvis vi vælger Services under konfiguration, så har vi en service, vi kalder MPSK. Det er et tilfælde for Cisco. Der er nogle helt elementære ting for at ramme den service. Derudover, vi bruger ikke role mapping til noget nævneværdigt. Vi har lige de her roller omkring systemejerne, som er camera, playstations og printer, som vi bruger. Under enforcement, der er det jo selvfølgelig, som det nu skal være for at kunne opfylde de her ting. Vi har 2 grupper reelt set. En, hvor at vi autentikerer, hvor at VLAN er enabled, så sender vi VLAN-informationen plus keyen over. Og så har vi en anden, hvor det kun er MPSK-nøglen, der bliver sendt over. Derudover så kigger vi på, om det device der er aktivt inde i databasen. Hvis den ikke er, så kører vi en enforcement omkring disable MPSK key. Det er deny, der bliver sendt tilbage til controlleren, plus at radius username bliver opdateret med disable MPSK device, sådan så man kan se det direkte i access trackeren. Derudover så er der lavet nogle små ting blandt det her med, at vi lige registrerer, om der er nogen, der lige har glemt at sætte den her preset key. Og så vælger vi så også at deny, at hvis folk ikke har sat den der, og så skriver vi også det i access trackeren, incorrect MPSK key. Derudover, hvis de har skrevet default local key derovre, så vælger vi at sende en default key retur til controlleren, som vi har defineret i en enforcement-politik. Det er mere i kraft af, hvis der er nogle gamle system, som man gerne vil ud af, men man er ikke interesseret i at distribuere nøglen til alle nye, der kommer ind og skal gøre noget. Så får de bare at vide, at de kan bruge den key, der hedder default local key og sende retur, eller hvad her det er skrevet over, så bliver den automatisk bruge den key, der er oprindeligt i systemet, men uden at de kender den. Og den sidste variant, det er, at hvis man så ikke har nogen keys i ClearPass til det gamle system, så kan vi bare vælge at bruge default controller key. Så sender vi ingen nogen key retur til controlleren. Og derved vil controlleren bruge den default key, som er tilknyttet SSID, fordi den ikke modtager nogen key. Men for at få det her med for eksempel VLAN til at fungere, det kræver noget logisk operation, både and og or operationer. Det har vi ikke rigtig muligheden for i roles og i enforcement. Der er man jo nødt til at hellige sig, at man enten kører and eller or i samtlige operationer. Så må vi lave det en logik et andet sted. Det gør jeg så over i identity sourcen, som er i brug. Hvis vi tager guest database repository og kigger på,
så har jeg lavet en sektion herover, hvor vi queryer databasen for de her 4 parametre, som vi bruger over i, i searchen. Det er MPSK enable og keen, og så VLAN enable og VLAN. Og hvis vi ser på, hvordan tingene er stykket sammen for det her med logikken, som vi snakker om, så er logikken lavet her, at hvis man vælger den der VLAN-liste over i gæstemodulet, og at man vælger et eller andet prædefineret VLAN, men ikke har valgt ikke har sat et custom VLAN selvfølgelig, så returnerer vi VLANet som det er den variable, vi ser hernede, den returnerer vi som VLAN, og den er alias til det der her Wi-Fi MPSK VLAN her. Men derudover, hvis man har sat custom VLAN og og vi har sat jeg mistede lige tråden lige 2 sekunder. Hvis VLAN MPSK er enabled og den ikke står til custom, så returnerer vi VLAN fra vores VLAN-liste i parameteren VLAN, og den bliver så brugt som den her værdi inde i selve ClearPass, fordi det er det alias, den er oprettet med her. Men hvis custom er sat i stedet for, så er det den her nede, vi rammer. Så tager vi værdien fra vores VLAN, MPSK VLAN i stedet for. Ikke fra VLAN-listen, men fra VLAN, og returnerer den som VLAN. Og så igen det samme alias, der er tilfældet. Det er den logik, vi har indført, som vi jo ikke kan lave over i enforcement. Så heldigvis har vi mulighed for at lave noget SQL-arbejde herover omkring selektering af dataene. Det er sådan set det, der er at sige til systemet. Det var lige en hurtig gennemgang.